Du ligger nu i din seng med hovedpude og dynen over dig. Du mærker det bløde underlag, og du giver kærligt slip på dagen. Du har gjort dit bedste. Du er klar til at sove nu. Og du ved, at når du falder i søvn med gode, kærlige tanker og følelser, så opfanger din underbevidsthed dette, og du vil drømme om det om natten og vågne med et smil i morgen. Så du vælger bevidst at tage kontakt til Peter Pan, ser hans grønne tøj og klokkeblomst med de smukke vinger og den fortryllende tryllestav, hvor hun kaster stjerner omkring. Du lader klokkeblomst kaste stjerner omkring dig, og du lader dig invitere ud til Ønskeøen. For her har du lyst til at være med din dejlige familie og venner, og du ved, at de ønsker at være deres bedste udgave af dem selv, og du ser dem stråle og smile og være lykkelige og glade. Du glæder dig til at falde i søvn. Du glæder dig til at spise din yndlingsmad på Ønskeøen. Du fornemmer duften i din næse og smagen i din mund. Du smiler og mærker varme og glæde i hele din krop. Du har det tøj på, der er allermest behageligt for dig, i de farver, som du elsker. Du ser, I griner, og I har det sjovt, og det er dejligt vejr. Græsset er grønt. Solen skinner fra en skyfri himmel. Og du mærker fred og harmoni. Du føler dig salig, harmonisk og glædesfyldt. Og du ved, at alle de her gode, kærlige tanker gavner dig. Og det er kun din fantasi, der sætter grænser. Så du vælger det, der er godt for dig. Det, der giver dig glæde. Og som giver dig ro. Og du tager en dyb vejrtrækning. Mærker taknemmelighed for dit liv. Dine kvalifikationer. Og du lader de her smukke, glædesfyldte tanke passere forbi som skyer, og stille og roligt, blidt og blødt, glider du over i søvnen og slipper og vågner med et smil. Kan du sove godt? Godnat. Sæt dig behageligt til rette. Træk skuldrene op og tilbage og ned. Slap af i skuldrene. Skyd brystet frem. Træk hagen ind, så rygraden er lige. Du sidder nu rank. Kan nemt fylde dine lunger. Op med frisk luft. Træk vejret ind gennem næsen på 4. Og fyld dine lunger helt op. Hold vejret på 4. Og langsomt ud gennem munden på 8 med ah.
gentage 3 gange. Til at gå ind i en visualisering, skrevet og indtalt af Pia Maria Nielsen. Visualiseringen vil hjælpe med at berolige dit nervesystem og fokusere på helbredelse af din kære krop. Forestil dig, at du drikker et glas frisk kildevand, som har præcis den næring, du har brug for. Du holder glasset i hånden, går hen og åbner dit køleskab. Tager flasken. Hælder vandet op i glasset. Fører glasset op til dine læber. Mærker væsken komme ind i din mund. Væsken har præcis den næring, din krop har brug for. Alle dine celler i din mund mærker energi og næring, som fortsætter gennem din hals. Den nærende energi fortsætter til dine lunger, hjerte, lever, mavesæk og tarme. Du mærker en prikkende fornemmelse i dine organer, mens de optager præcis den næring, de har brug for. Næringen fortsætter over dit blod og bliver transporteret rundt i resten af din kære krop, op til hjernen og alle dine vidunderlige hjerneceller. De er taknemmelige for næring og energien. Næring fortsætter rundt til alle dine muskler og knogler. Din krop har nu alt, hvad den har brug for. Du smiler afslappet og er taknemmelig. Dit nervesystem slapper af. Du er fyldt med tillid, tro og håb. Dit hjerte er varmt, åbent og kærligt. Med denne vidunderlige fornemmelse går du ned til stranden. Sætter dig taknemmeligt i sandet. Sandet har lige præcis den temperatur, som du kan lide. Du mærker vinden kærtegne dit ansigt og lytter til de beroligende bølger. Du smager salten i luften. Duften ved vandet får gode minder til at dukke op. Du smiler taknemmeligt. Ser ud på det åbne hav, som er uendeligt. Det minder dig om, at du har uendelige muligheder, og din egen fri vilje til at gøre lige præcis, hvad du har lyst til. Du krammer dig selv og lover, at du vil gøre dit bedste for at leve så roligt og harmonisk som muligt. At du vil vælge taknemmelighed frem for andre ting, som ikke tjener dig. Du er vokset og har udviklet dig. Du ved nu, at ro og balance og fred kærlighed er at foretrække frem for alt andet. Du vælger at være mere kærlig og forstående over for dig selv og andre. Det føles rart at have truffet denne beslutning, og nu går du trygt ud i livet med dit nye motto: ro og balance. Det giver dig tryghed og tillid at vide, at hvis du mærker lidt uro i kroppen, så skal du blot lægge begge hænder på dit bryst og sige kærligt til dig selv: ro og balance. Ro og balance. Jeg vil nu guide dig ud af denne visualisering, som du til enhver tid kan vende tilbage til. Jeg vil nu tælle baglæns fra 5 til 1. 5. Du er nu stille og roligt ved at vende tilbage. 4. Du mærker din krop og underlaget. 3. Du bevæger dig lidt. 2.
Du strækker dig eventuelt lidt. 1. Du kan nu åbne øjnene. Velkommen til en dejlig, afslappende bodyscan, hvor du kan slappe helt af og genfinde roen i dit indre. Jeg hedder Pia Maria Nielsen, og jeg vil guide dig igennem denne bodyscan. Sæt dig godt til rette. Lad hænderne hvile i skødet. Ret ryggen og skyd brystet frem og tag nogle dybe vejrtrækninger. Luk øjnene og lad dem være lukket under hele bodyscannen. Giv slip på alle tanker, eller lad dem bare passere, uden at give dem mening eller betydning. Træk vejret ind på 4, hold det på 4 og ånd langsomt ud på 8. Efter 3 gentagelser vender du stille og roligt tilbage til din normale vejrtrækning. Træk nu vejret normalt resten af tiden. For hver gang du trækker vejret, vil du slappe mere og mere af. Slappe mere og mere af. For hver gang du slapper af, føler du dig bedre og bedre tilpas. Nu gennemgår vi hele din krop, så du til sidst er helt afslappet. Vi begynder med dine fødder. Mærk dine fødder. Forestil dig, at du trækker vejret ned til dine fødder. Mærk, at dine fødder slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Mærk, hvordan dine tæer, fodsåler og hæle slipper spændingerne. Og der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i dem. Dine fødder er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til din læge. Forestil dig, at du trækker vejret ned til din læge. Mærk, at din læge slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i din læge. Din læge er nu helt afslappet. Hele tiden mærker du, at hver gang du tager et åndedræt, bliver du mere og mere afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til dine knæ. Forestil dig, du trækker vejret ned til dine knæ. Mærk, at dine knæ slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i dine knæ. Dine knæ er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til dine lår. Forestil dig, at du trækker vejret ned til dine lår. Mærk, at din lår slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i din lår. Din lår er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når ned til din underliv. Forestil dig, du trækker vejret ned til dit underliv. Mærk, at dit underliv slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet.
Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i dit underliv. Dit underliv er nu helt afslappet. Hele tiden mærker du, at hver gang du tager et åndedræt, bliver du mere og mere afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når ned til din mave. Forestil dig, at du trækker vejret ned til din mave. Mærk, at din mave slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i din mave. Din mave er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til dit bryst. Forestil dig, at du trækker vejret til dit bryst. Mærk, at dit bryst slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig nu en afslappet fornemmelse i dit bryst. Dit bryst er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til dine skuldre. Forestil dig, at du trækker vejret op til dine skuldre. Mærk, at dine skuldre slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i dine skuldre. Dine skuldre er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når om til din ryg. Forestil dig, at du trækker vejret om til din ryg. Mærk, at du slapper af i hele din ryg og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig nu en varm, afslappet fornemmelse i din ryg. Din ryg er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når ud i dine arme. Forestil dig, du trækker vejret ud i dine arme. Mærk, at dine arme slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig nu en varm, afslappet fornemmelse i dine arme. Dine arme er helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til din hals. Forestil dig, at du trækker vejret ned til din hals. Mærk, at din hals slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i din hals. Din hals er nu helt afslappet. Mærk, hvordan den varme, afslappet fornemmelse når op til dine kinder, din hovedbund, dit baghoved. Forestil dig, at du trækker vejret til dine kinder, hoved, hovedbund og baghovedet. Mærk, at du slipper spændingerne og bliver mere og mere afslappet. Der breder sig en varm, afslappet fornemmelse i dine kinder, dit baghoved og toppen af hovedet. Dit hoved og kinder og baghoved er nu helt afslappet. Du er nu helt afslappet fysisk og psykisk. Her er nogle gode tanker, du kan gemme i dit hoved. Jeg vil fremover glæde mig over de ting, jeg oplever, og ikke bekymre mig om dårlige ting. Jeg vil være stolt af det, jeg nåede, og ikke bekymre mig over det, der måtte vente. Jeg vil fremover nå det hele på en rolig og afslappet måde. Når du om lidt kommer tilbage fra denne rejse, vil du føle dig frisk og veloplagt, som efter en god nattesøvn. Du
Du vil føle dig forfrisket, som efter en sommerregn. Du vil mærke energien boble i din krop, og du vil opleve, at du kan klare det hele. Nu tæller jeg ned fra 7 til 1. På 1 åbner du atter øjnene. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo at åbne øjnene. Styrk dit selvværd. Jeg slapper af i min krop. Lad spændingerne forsvinde fra min nakke og skuldrene. Min vejrtrækning bliver langsom og rolig. Dette øjeblik er for mig selv. I fred fra den øvrige del af verden. Uden tanker fra min dagligdag. Med dens forventninger og skuffelser. Et sted, hvor jeg kan finde mig selv. Komme tæt på min indre sandhed og indre styrke i mig. I dag kan jeg se mig selv, som jeg er. Jeg har mod til at se mig selv, som jeg virkelig er. Hvem er jeg? Hvad vil jeg? Byrden bærende på mine skuldre. Vælger jeg at sætte ned på jorden. Jeg giver helt slip på byrden. Indtil intet af den er tilbage. Og jeg fylder mig selv med kærlighed og lys. Som en kraftfuld flamme. Jeg skaber min nye personlighed. Som en tegning. Jeg fylder den ud efter mine egne idéer. Uden tanke for, hvad verden og andre forventer.
Dette er mit eget valg. Min egen skabelse. Langsomt bygger jeg en helt ny personlighed. Lige præcis som jeg ønsker at være. Jeg er ikke længere bange. Jeg har tillid. Jeg har fred. Denne fred er basis. Mit begyndelsespunkt. Fred i sindet. Følelsesmæssig fred. Og en dyb, dyb indre fred. Jeg tænker på det. Og mærker det. Alt bliver så stille, så roligt og så fredsfyldt. Indtil denne fred bringer jeg kærlighed, varme og harmoni, fyldt af renhed. Varm, dyb kærlighed flyder i min krop. Ren og ægte. Uendelig fred. Kærlighed åbner sig. Udvikler sig. I denne kærlighed er der også styrke. Styrken til at være den, jeg ønsker at være. Og dele dette med andre. Fred kombineret med kærlighed. Kombineret med styrke. Jeg mærker mit sande jeg igen. Vær fyldt med sandhed. Jeg husker mit sande jeg. Så ren. Så harmonisk. Til dette tilføjer jeg viden. Indeni og selvrealisering. Visdom til at være og til at handle, at tage del eller at sige nej. Endelig. Denne opfattelse bringer mig, hvad jeg virkelig ønsker mig i mit liv. Styrke og kærlighed. Klarhed. Og fred. Lethed. Visdom. Lykke. Mest af alt lykke. Taknemmelighed til nuet. Sæt dig behageligt til rette på en stol. Ret ryggen. Og lad dine hænder hvile i skødet.
Du er også velkommen til at ligge dig ned. Lad bare tankerne passere, uden at give dem mening eller betydning. Tag en dyb indånding. Hold vejret og pust langsomt ud. En mere. Vend stille og roligt tilbage til din normale vejrtrækning. Jeg inviterer nu langsomhed ind i mit liv. Dybden og nærværet i at være her lige nu. Med det, som er. Kærligheden til det, jeg gør lige nu. Fordybelsen og opmærksomheden på det, jeg gør lige nu. Roen og stilheden. Glæden i bare at være. Taknemmeligheden for mit fokus er lige her og nu med det, som er. Jeg mærker mig selv. Jeg mærker min krop. Jeg mærker mine fødder. Jeg mærker min power og styrke. Jeg mærker en lethed. Jeg mærker en taknemmelighed og dybde for bare at være her lige nu. Taknemmelighed til nu. Ubetinget kærlighed i dig selv og connection til ubetinget kærlighed i alle sjæle og hele universet. Sæt dig behageligt til rette på en stol. Ret ryggen og placer dine hænder i skødet. Du er også velkommen til at ligge dernede. Tag en dyb indånding. Hold vejret og pust langsomt ud. To mere. Vend nu tilbage til din normale vejrtrækning. Luk øjnene
mærk dit hjerte. Du er velkommen til at placere begge hænder på dit hjerte. Forestil dig en flamme. En flamme af lys og kærlighed. Mærk lyset og kærligheden. Den er ubetinget. Mærk, at det er det eneste fokus, du har lige nu. Og at det fylder alt i dig og omkring dig. Mærk en dyb indre glæde og taknemmelighed. Forestil dig, at dine celler bobler af energi og er små, smilende smiley. Du mærker tillid, ro, styrke, fred og balance. Alt er godt, og du er tryg. Trækker vejret ind i den her ubetinget kærlighed. Ånder kærlighed ind. Og du ånder kærlighed ud. Du mærker lys og glæde. Du åbner nu din hjerteenergi for at modtage ubetinget kærlighed for alle andre sjæle og den uendelige kærlighedsenergi i universet. Du trækker vejret ind og puster ud. Trækker vejret ind og modtager ubetinget kærlighed for alle universets sjæle og den universelle energi. Du puster ud og sender kærlighed ud ubetinget til alle sjæle og den universelle energi. Du modtager kærlighed på en indånding. Du giver kærlighed på en udånding. Thank you.
Dit hjertechakra er nu helt åben, og du har taget imod kærlighed, ubetinget for alle sjæle og den uendelige kærlighedsenergi. Og du har givet kærlighed, ubetinget til alle sjæle og den uendelige kærlighedsenergi. Den styrke og power, du mærker, en dyb grounding og fundament, kan du tage med dig videre i din dag. Jeg vil nu langsomt tælle baglæns fra 7 til 1, hvorefter du kan åbne dine øjne. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo og åbne øjnene. Kærlighed til dig og din dag.